Jeg tror, det bedste er engang, jeg var ude på hjemmebesøg hos en deltager, som da jeg så skulle gå, sagde, ej Helene, jeg glæder mig sådan til, at jeg kan servere et stykke kage. Det, der betyder noget, det er, at noget af glæden ved nærvær er jo også, at man kan give det til nogen. I Røde Kors Hovedstaden har vi en række aktiviteter, der henvender sig til mennesker, som oplever psykisk sårbarhed og ensomhed. Formålet med aktiviteterne er at skabe samvær, da mange mennesker oplever, at de er mere ensomme og alene, end de har lyst til. Som frivillige aktiviteterne kan man lave mange forskellige ting. Det kan være alt fra at tage en kop kaffe, til at gå en tur, dyrke noget motion sammen, lave mad. Det kommer meget ind på, hvad man selv har lyst til, og hvad for en aktivitet man er med i. Vi har en del forskellige aktiviteter. På den ene side så har vi fællesskabsbaserede aktiviteter, som er bevægelsesfællesskaber, og det er vores netværkscaféer, og det er værket. Og så har vi en-til-en aktiviteter, som blandt andet er bevægelsesvenner og vores besøgsvenner. Egentlig kræver det at være besøgsven bare, at man kan være til stede. Mange gange vil man opdage, eller altid vil jeg sige, vil man opdage en stor imødekommenhed, og en stor taknemmelighed for, at man kommer. Når man har nogen, man ved, der står og venter et bestemt sted, som man kender, og man har det godt sammen med, så er det måske lidt nemmere at komme ud af døren og få bevæget sig sammen med andre, end det for eksempel kan være alene. Café Rød Sol, det er en netværkscafé, hvor at formålet egentlig er, at vi som frivillige bidrager til at skabe et rum, kan man kalde det, hvor at de deltagende kan komme og føle sig trygge, have det godt, hygge sig med hinanden og hygge sig med os. Give dem et sted, hvor det der med, altså det hele handler ikke om, at hvad de skal starte på uddannelse, eller om at rådgive dem et job. Det er simpelthen bare, at de kan være sammen med unge ligesom os. Altså vi er jo typisk samme alder, ikke? Så bare hygge sig og have et lille frirum fra en ellers meget stresset hverdag, de jo går rundt i. Det kræver ikke nogen særlige kompetencer at være frivillig hos os. Det kræver er din tid, lyst, dit engagement, og så kræver det en lille smule nysgerrighed, da man møder mennesker, der lever anderledes liv end en selv. Man vil være med til at gøre en forskel for den enkelte, men også for en selv, da man vil få mange nye fede oplevelser, nye venskaber og på den måde rigtig god energi.